lige derhen, lige derhen, lige derhen, lige derhen, lige derhen. Der er nogen, der røver den, tror jeg. Ja, fuck. De røver den. De var lige kommet ud, bare kør. Se lige efter, om de kører efter os. Gør de det? Nej, tror jeg ikke. Okay, vi gør bare lige hurtigt ind og se, om vi kan lægge penge i bank. Hvad laver du? Fucking skal hurtigt ind og se, om jeg kan lægge penge i the ATM. Det er på sit over. Giv så også bare lige hurtigt Det er på sit over. Jeg kan ikke, hvad? Jeg kan ikke engang røde den her endnu. De kommer til at skyde efter os. De kommer til at skyde efter os. Hvorfor? Ja. Åh, jeg blev skudt efter. Er det M? Fucking er det M, mand. Fucking er det M. Vi har ikke gjort noget. Ew, der kommer en. Har du taget video?